Ved hjælp af en radioscanner som den her, kan man sekund for sekund følge med i politiets og brandvæsenets udrykninger, og derfor er det her et vigtigt værktøj for folkene bag de såkaldte 112 hjemmesider. Siderne styres af amatørfotografer, der som en slags hobby fotograferer og udstiller ulykker på internettet. Det er ikke ulovligt, men billederne er ofte krænkende for ofre og pårørende. Rødbadevejen nummer 1, og det var i dit køkken. Tommy Andersen er passioneret amatørfotograf. Specialet er ulykker og ildebrande. Døgnet rundt kører radioscanneren her. Og Tommy Andersen kører lige i hælene på udrykningskøretøjerne. Tommy Andersen driver hjemmesiden 112 Horsens. Dagligt opdateres hjemmesiden med billeder af lokalområdets små og store ulykker, ildebrande og kriminalsager. Når jeg er ude til en ulykke, så kommer der en fyr hen og prikker mig på skulderen. Er det dig, der har 112 Horsens? Ja, du er pervers. Så kigger jeg selvfølgelig på mig og siger, hvorfor det? Det kan man da ikke tage billeder af andres ulykke. Så siger, har du været inde og set den? Ja, det havde han da. Så kom det min kommentar jo til den, ikke? Ja, han måtte jo være mere, hvis han gad at se på det. Tommy Andersen må som udgangspunkt, ifølge loven, fotografere alt, så længe han er på et offentligt område. Og det er han langt fra den eneste amatørfotograf, der benytter sig af. Her i København møder 21 søndag 112-fotografen Michael Vestergaard, der var på pletten til en drukneulykke. Mange mennesker spørger, hvad der er, der sker i deres nabolag og alt sådan noget. Og nogle mennesker, de bliver utilpassende, når de ikke ved, hvad der sker. Og der sker rigtig meget. Hvis man klikker ind på nettet, findes talrige 112 hjemmesider med omfattende billedarkiver fra hver en afkrog af Danmark. Billederne på 112 hjemmesiderne er populære og har et stort antal daglige brugere, der klikker ind på siderne. Og der er tilsyneladende penge at tjene. De fleste af siderne er udstyret med bannerreklamer, kommentarer og chatrooms. Men billederne er ofte så nærgående, at de virker krænkende for ofre og pårørende. Jeg ser billeder, hvor de arbejder på at få min søn ud af en brandbil. Hvor de har slukket bilen. Hvor der står redningsmedarbejdere og klipper bilen for at få ham ud. Et frontalt sammenstød med en lastbil, hvor min søn er kommet over i den forkerte side af vejen. På den anden side af kameraet døde Fritz Offenbachs kun 18-årige søn for 2 år siden i sin totalskadet bil. For at sætte fokus på fænomenet har Fritz Offenbach givet 21 søndag lov til at vise billederne i dette program. Hele ens verden styrter jo grus, når det sker. Altså. Og miste et barn, det er nok noget af det værste, man kan. Så det var en hård besked at få. Det var politiet, der gav Fritz Offenbach besked om, at sønnen var omkommet i et trafikuheld. Men beskeden fra politiet lød også, at billederne fra ulykken kunne findes på internettet. Jeg græd. Jeg var ked af det. Jeg blev gal. Jeg skrev en mail til hjemmesiden, hvor jeg bad om at få billederne fjernet. Jeg har aldrig hørt derfra. Fritz Offenbach er ikke den eneste, der føler sig generet af 112 fotografer. Fotograferne er i dag blevet så nærgående, at brandvæsenet i København har taget helt nye metoder i brug til de mest alvorlige ulykker. For at få noget arbejdsro, så fandt vi ud af, at der var de her skærme, som vi så kan sætte op på skadestederne. Men billederne bliver taget, og der er som sagt rigtig mange, der kigger med på 112 hjemmesiderne. Og det er der ifølge medieprofessor Claus Brun Jensen en god forklaring på. Der er formentlig brugere til dem af samme årsag, som der er brugere til sensationer i alle mulige afskygninger i trykte medier, på tv, på internettet, hvor som helst. Altså, som man siger på engelsk, if it bleeds, it leads. Hvis der er blod, så er det i førertrøjen. Der er nu gået 2 år siden Fritz Offenbachs søn mistede herredømmet over sin bil og omkom i et trafikuheld. Og de nærgående billeder af redningsarbejdet og den udbrændte bil ligger stadig på hjemmesiden 112 Alarm. Jeg mener, at den slags henfører til privatliv og ikke til offentligheden. Så jeg finder det så usmageligt, og jeg finder det så
ringe, at folk de kan finde på og lægge sådan noget ud på nettet. Folk, som ikke engang er uddannet til det, de går og laver. 21 Søndag har været i kontakt med den fotograf, der driver den hjemmeside, der viser billederne af Frits Offenbachs søn. Men fotografen har ikke ønsket at medvirke i dette program. Så tilbage til 112-fotografen Tommy Andersen fra Horsens, der forsvarer sin specielle hobby på følgende måde. Der må være lidt skræmmeeffekt i billederne. Jeg håber på, at den har den effekt, at folk de tænker sammen, at de skal sætte farten ned. Kan du forstå, at nogen vil mene, at det er en pervers spænding, at du skal gå ud og fotografere andre menneskers død og ødelæggelse? Ja, det kan jeg godt, fordi jeg nok heller ikke selv bryde mig om det. Samme forklaring lyder hos københavnerfotografen Michael Vestergaard fra 112 Region North. Får du nogensinde negative reaktioner ude på stedet? Ja, tit. Folk kan egentlig svine lidt af værd, når man står og tager billeder. Ikke? Altså, de kender ikke baggrunden for, hvorfor man tager billederne med. Føler du dig som et svin? Nej, det gør jeg ikke, for jeg synes ikke rigtigt, at jeg hænger nogen mennesker ud. Der ikke viser mennesker eller skade mennesker på min side eller noget som helst. Jeg viser de materielle skader, og det kan måske være en lille pegefinger, en løftefinger til folk om, så galt kan det altså gå, hvis man ikke passer på. Ifølge medieforsker Claus Brun Jensen er 112-siderne problematiske. Der er det problem i det, eller kan i hvert fald være det problem i det, at man overskrider nogle grænser, som folk i generationer har vendt sig til, vil blive overholdt. Der er visse ting i livet, man normalt ikke viser frem for andre mennesker. Man viser ikke folk, der lige er blevet kørt over. Folk, der lige har været ude for en ulykke. 112 hjemmesiderne er ikke alene om at overskride grænserne. Ifølge brandinspektør Hans Jørgen Brandt Larsen har de mere etablerede medier et stort ansvar. Jeg tror, at vi skal være meget bedre til at uddanne dem og sige, hvad er etisk rigtigt at få ud, og hvad er ikke etisk rigtigt. Og så skal I selv være gode til at holde noget selvjustis der. God aften, Arne Ullum. Brandinspektør Hans Jørgen Brandt her efterlyser mere etik og mere selvjustits. Hvor meget kan og vil du levere af det? Sådan set alt det, der er behov for. Vi har en klar politik om, at vi bringer ikke, medmindre der er helt ekstraordinære ting, der gør det, så bringer vi ikke billeder af kvæstet. Det vil sige, at der er ingen grund til at for vores fotografer at komme i nærheden, mens man for eksempel skærer folk ud af biler osv., fordi vi har sådan set ikke noget at bruge det til. Så du mener ikke, du har et problem? Jo, men det har vi da altid i pressen, fordi så snart du er inde og beskrive ulykker, det kan være alle former for ulykker, så er der så er det jo meget vigtigt at tage hensyn til især de pårørende, men jo også i det her tilfælde til redningsarbejdet. Nu kan jeg jo sådan set lige så godt have haft en af mine egne chefer stående, fordi hånden på hjertet, DR bruger også nogle af de her fotografer, når vi skal have sat billeder på ulykker, som vi rapporterer om. Men det er jo ikke tilfældigt, at det er dig, der står her på 4 ganske tilfældige dage i august, kan jeg finde 3 reportager, hvor man kunne overveje, om det her billede nu var specielt betimeligt at have. Her er en punkteringsulykke, bilen kører galt, støder sammen med en lastbil, og en mand bliver dræbt. Det er et meget voldsomt billede. Hvis jeg nu skal spørge dig direkte, hvis det nu var en af dine pårørende, Arne Ullum, der havde siddet i den bil, hvad vil du så synes om, at billedet var i avisen på den her måde? Jeg synes, at det helt afgørende er, at det billede her er taget formentlig, jeg tror faktisk, det er taget en time eller 2 efter. Det vil sige, at der er ingen, altså alle skade er kørt væk, og det har vi jo altså i pressen i årtier bragt billeder fra ulykker, når vi kun har, så at sige, den smadrede bil. Og det er jo for også i det tilfælde, der at fortælle folk om, det var efter en meget blodig weekend, så vidt jeg husker den der, at det faktisk er farligt at køre på vejene. Men der er kæmpe forskel på at se et billede af den skadede bil, som de pårørende jo ofte selv tager ud for at se, for at forstå ulykken, og så at de for eksempel står og skærer folk ud. Hvis det er et behov, så kan de vel selv tage derud. Mit spørgsmål er, hvad skal vi egentlig med det? Er det dybest set sådan en godt det ikke var mig-nyhed, som er interessant at bringe for avisen? Nej, altså vi bringer stort set kun trafikulykker, hvis de har haft meget, meget store konsekvenser, eller hvis, som i det tilfælde der, altså jo fordi folk gerne vil vide, at det rent faktisk kan gå galt. Og det har vi gjort i pressen lige siden fotografiet blev opfundet. Og det mener jeg er inden for det acceptable. Så der hvor problemet opstår, det er, når der render fotografer ud, masser sig ind, som Københavns brandvæsen siger, mens de er i gang med at få skade ud. Altså jeg har et godt råd til alle de der 112 fotografer. Det er, hold jer væk, indtil ambulancerne er væk. Men fordi der handler jo også med fotografer, som tilbyder billeder. Det gør vi jo alle sammen i øjeblikket. Ja, men der er bare det, altså det ved alle de der 112 fotografer. Vi er ikke interesseret i at købe billeder, hvor der er mennesker på.
som er kommet til skade. Derfor de kan lige så godt holde sig væk, indtil ambulancerne er kørt. Og det er også det, som faktisk, jeg tror, de billeder, du har pillet ud der, er taget af Mogens Flint, en af Danmarks dygtigste politifotografer. Han har mange års erfaring. Han ved, hvordan en redningsaktion foregår. Han ved, hvornår han skal holde sig væk. Det gør amatørfotografer altså ikke, og derfor skal de simpelthen holde sig væk, indtil ambulancerne er kørt. Men lad os lige lige til allersidst her tage fat i, hvad medieforsker Claus Brun Jensen siger. Vi er ved at overskride nogle grænser, som vi har været vant til, bliver overholdt nogle grænser, hvor man krænker privatlivets frihed. Skal vi finde os i det? Jamen, han er fuldstændig gal på den. Det sælger ikke. Der er en grund til at BT at holde op med at bringe de meget blodige historier, både i avisen og på forsiden. Det sælger ikke aviser. Og derfor er det jo også, at det er endt ude på de her 112 hjemmesider, fordi der er et lille publikum til den, men det er altså ikke noget, også fra den etablerede presse, overhovedet er interesseret i. Vi køber det ikke af den, og derfor skal de holde op med at rende og tage de billeder af de der voldsomme tilskadekomster. Sagde Arne Ullum. Tak skal du have.